Hej Aarhus, jeg hedder Jens. Jeg står i vores nye lokaler her i Risskov. Vi kommer til at åbne et fitnesscenter i Mats Paddle i Risskov, som nævnt. Vi er faktisk ret stolte af det. Det bliver vanvittigt flot, som I måske kan se her bag ved os. Der er mange kvadratmeter. Der kommer til at være behandlerrum, gode, dygtige fysioterapeuter, etablerede fysioterapeuter. Den her video kommer til at dreje sig om, det er egentlig, I kan jo nok se, der er ved at blive bygget stadigvæk heromme. Vi skal have gang i noget oprettelse af medlemskab, så de første, de kan begynde at glæde sig til det her. Vi laver en fuldstændig vanvittig kampagne her til at starte med. Det bliver altså 149 kroner i måneden, hvor man kommer til at beholde det her medlemskab i al den tid, man er medlem. Normalprisen efterfølgende kommer til at være på 199, men her til at starte med, der sætter vi 250 medlemskaber til salg til de her 149. Det lyder billigt, det er det også. Det er i princippet alt for billigt. Det behøver ikke betyde, at vi går ned på kvalitet. Det er det lækreste udstyr. Det er det lækreste lys, som I måske kan fornemme. Det bliver vanvittigt godt. Vi glæder os vanvittigt meget til at tage imod jer. Åbningsdatoen er endnu ikke helt fastlagt. Kommer lidt an på det her med de her håndværkere. Vi forventer noget, der ligner i midten af februar. Der er vi klar. Vi glæder os til at tage imod jer.